Hej og velkommen til din step-by-step guide fra Kreanålen. I den her video viser vi dig, hvordan du monterer din rygsæk eller tåspidspose, og også hvordan du forbereder dig til at gå i gang med dit broderi. Fremgangsmåden er den samme. Forskellen er bare, at tåspidsposen har en lukkemekanisme i den ene side og er mindre i størrelsen. Undervejs fortæller vi, hvor du skal være opmærksom på forskellene. Nu er du klar til at finde de ting frem, som du kommer til at skulle bruge, og udover det materiale, du har fået i dit kit, får du brug for de redskaber, som vi har listet op til dig her. Lad os springe ud i det. Det første step er, at du skal tjekke, om dit stof er trådlige. Se langs den lange side af stoffet, om der går en lodret tråd hele vejen igennem. Hvis du har en tråd, som går hele vejen igennem dit stof, skal du springe videre til step 3. Hvis der ikke er en gennemgående lodret tråd, skal du trække en tråd ud, eller måske flere for at rette stoffet. Ligesom vist her i videoen. Step 2 er at rense kanten. At rense kanten betyder, at du skal klippe de overskydende vandrette tråde ud, som kommer efter, at du har trukket tråde af. Nu er stoffet lige og nemmere at arbejde med, og du kan gå videre til step 3, mål og klip højde og bredde. Først starter du med at lægge dit stof dobbelt. Nu skal du måle højden med dit målebånd. Hvis du er i gang med at lave rygsækken, skal højden måle 46 cm. Hvis du er i gang med tåspidsposen, skal højden måle 35 cm. Når du har målt op, klipper du stoffet til, som vist her. Herefter måler du din bredde. På rygsækken skal stoffet være 38 cm i bredden, og for tåspidsposen skal stoffet være 23 cm i bredden. Klip til sidst stoffet til, så det passer med målene. Step 4. Zigzag-kanterne. Nu skal du folde dit stof helt ud, så du kan zigzagge alle 4 stofkanter på symaskinen, så stoffet ikke trævler. At zigzagge betyder, at du syr med en søm i et bølgemønster, som holder trådene på plads og forhindrer, at stoffet går op. Hvis der er en fabriksfremstillet ægkant, som her, behold den. Ægkanten er den faste kant, stoffet får på fabrikken, og den forhindrer stoffet i at trævle. Derfor behøver du ikke at zigzagge den side. Når du har zigzagget dine kanter, går du videre til step nummer 5. Den indledende forberedelse inden broderiet påbegyndes. Inden du broderer dit motiv på stoffet, skal du starte med at folde dit stykke stof på tværs. Nu ligger stoffet dobbelt, og du har en forside og en bagside. Mål bredden af stoffet i den åbne ende for at finde din midte. Når du har fundet midten, markerer du midten med en knappenål. Nu tråder du den medfølgende synål med den medfølgende sytråd. Vrid derefter langs den tråd, der ligger tættest på din midte. Før nålen op og ned gennem stoffet i en lige linje langs tråden i midten, hele vejen fra toppen til bunden af stoffet. Hvis du laver rygsækken, skal du nu måle 17,5 cm fra bunden og ind mod midten. Hvis du laver tåspidsposen, skal du måle 13,5 cm ind mod midten. Her riger du på tværs, så du får et kryds hen over stoffet. Krydset viser midten af det broderi, du skal i gang med om lidt. Du skal finde den vejledning frem, som der er vedlagt i dit kit, hvor vi både viser, hvor på stoffet du skal starte dit broderi, og hvordan man broderer et korssting. Når du har fulgt din vejledning og broderet dit motiv, kan du gå videre til næste step. Step nummer 6. Marker sømrummet i siderne. Sømrummet er den kant af stoffet, som du kommer til at sy i om lidt. Når du syr posen sammen, bliver sømrummet gemt på indersiden, så du får en pæn finish uden synlige sting. Da posen i den her video er en prototype, er broderiet ikke broderet på her i videoen, selvom den nu er det på dit stof. Til rygsækken skal du måle 2,5 cm ind fra begge af dine lange sider af dit stof. Det er dit sømrum. Den færdige bredde vil dermed blive 33 cm. Til tåspidsposen skal du også her måle 2,5 cm ind i begge sider, så ender den på 18 cm i færdige mål. Sæt nåle i som vist i videoen, så du tydeligt kan se markeringen, og lad dem sidde, mens du går videre til step nummer 7. Step 7. Fold sømrummet i siderne. På indersiden af dit stof folder du 1 cm ind i begge af dine lange sider, og folder derefter igen 1 cm, så du får et dobbelt ombuk. Forsiden af dit broderi vil være på den modsatte side af stoffet. Nu kan du med fordel presse ombukket med et strygejern, så det nemmere bliver liggende. Det vil vi klart anbefale, selvom det ikke vises her i videoen. Det dobbelte ombuk gør, at stoffet ikke trævler, når posen kommer i brug. Slut af med at sætte godt med nåle eller wonderclips i den til at holde det på plads, mens du syr. Vi kan anbefale wonderclips, som er dem, vi har brugt her i videoen, da de holder stoffet bedre fast. Nu er du klar til step 8, som er, at du skal sy de ombukkede sider, som du lige har markeret og foldet. Sy begge sider med lige sting og fjern dine nåle eller wonderclips undervejs. Når du har syet dine ombukkede sider, skal du videre til step nummer 9, som er at lave løbegang til snoren.
En løbegang er med andre ord en slags tunnel øverst i stoffet, hvor snoren kommer til at løbe igennem. Du skal altså nu i gang med de 2 korte sider af dit stof, nemlig de sider, du ikke har foldet eller syet endnu. Disse 2 sider bliver nemlig til toppen, hvor løbegangen kommer til at være. Vælg nu den side, du vil lave først, og gentage bagefter på den anden side. Hvis du er i gang med at lave rygsækken, skal du først folde toppen 1,5 cm ned. Pres det gerne med et strygejern, hvis du har et. Fold derefter 5 cm ned og pres med et strygejern igen. Hvis du laver tåspidsposen, skal du først folde 1 cm ned og presse det med et strygejern. Bagefter folder du det 2,5 cm ned og presser igen. Sy nu dine folder ved først at sy din yderste kant, altså det buk du lavede først. Bagefter syr du den inderste kant. Når du syr din inderste kant, skal du være opmærksom på at sy tæt ved kanten, så der skabes god plads til den snor, som senere skal i. Step nummer 9 gentager du nu på modsatte side af dit stof, som er den anden del af din top. Step 10. Sy siderne sammen. Se gerne hele step 10 færdig, inden du går i gang med at sy. Nu skal du sy dine lange sider sammen. Fold stoffet, så de 2 toppe, som du lige har syet, ligger oven på hinanden. Nu ligger dine lange sider nemlig dobbelt, og det er dem, du skal sy sammen. Du syr med lige sting tæt på kanten af dine sider, gerne ca. 2 tråde i stoffet fra kanten. Hvis du syr rygsækken, er det vigtigt, at du lader de 3 øverste centimeter stå åben i begge sider. Altså at du måler 3 cm fra toppen og ned, som du undlader at sy. Det er nemlig her, at snorene skal trækkes igennem senere. Til rygsækken skal du også lave en lille åbning i bunden på ca. 2 cm. Det vil sige ca. 2 cm i bunden, hvor du undlader at sy. Her skal snorene nemlig sys fast senere. Hvis du laver tåspidsposen, skal du først sy hele den ene side. På den anden side skal du lave en åbning i toppen på 2,5 cm, så der er plads til snoren. Herefter syr du også resten af denne side fast. Step nummer 11. Nu er det tid til at trække snorene igennem. Hvis du laver rygsækken, skal du starte med at klippe snoren i 2 lige lange stykker. Jeg vil allerede nu gøre opmærksom på, at hvis du laver tåspidsposen, skal du ikke klippe din snor. Men lad os starte med at gennemgå rygsækken. Når du har klippet din snor, skal du sætte tape på enderne, så du undgår, at snoren trævler. Tag en af snorene og fastgør en sikkerhedsnål eller pincet, som du fastner med tape i den ene ende af snoren. Nu fører du din snor gennem løbegangen. Når den kommer ud på den modsatte side, så fortsætter du bare gennem den anden side, altså den side, hvor du ikke har kørt en snor igennem endnu, og fortsætter så din snor ender på samme side, som du startede. Bagefter gør du egentlig det helt samme med din anden snor, men bare fra den modsatte side. Når begge snore er på plads, trækkes posen sammen. Du kan nu med fordel tjekke, om længden af snoren passer til den ryg, som rygsækken skal sidde på, og klippe eventuelt til, men sørg for, at alle snore er lige lange. Nu er du klar til at sy snorene fast i bunden, der hvor du har lavet plads til dem. Sy snoren fast ved igen at sy 2 tråde fra kanten, ligesom du gjorde tidligere. Hvis du laver tåspidsposen, skal du ikke klippe din snor, men blot starte med at fastgøre en sikkerhedsnål eller pincet, som du fæstner med tape i den ene ende. Ved tåspidsposen har du en lang løbegang, som du fører snoren hele vejen igennem, til du ender på samme side, som du startede. Nu kan din pose trækkes sammen, og du kan eventuelt binde en lille knude på åbningen. Og nu er du simpelthen færdig med alle vores steps. Vi håber, at du står med en rigtig fin rygsæk eller tåspidspose i hånden, som bare er klar til brug. Tusind tak for din tid, og god fornøjelse med fremtidige projekter.